Hej, Robin fra Valora her. I dag vil vi lige give en kort demo her, hvordan Valora fungerer. Så vi har backenden her, hvor vi starter med at uploade en sag. Så jeg tager lige en vilkårlig en her, hvor jeg har 3 aktbøger og en tingbogstest. Og nu kan vi se, at systemet her fortæller mig, at den er ved at analysere de forskellige aktbøger, og den vil ligesom kigge dem igennem for at sikre sig, at det er den rigtige information, der er i dokumentet. Og lige så snart, at den verificerer det, jamen så er det, at vi kan bede Valora om her at trække servitutterne ud af dokumenterne. Yes, så nu kan vi se her, at den har fundet den har uploadet 4 filer, så det er så 3 aktbøger og en tingbogstest, så nu beder vi den så om at analysere dem. Yes, nu kan vi se her, at den er færdig, og det tog 1 minut og 12 sekunder. Og hvis vi så lige klikker her en gang, så kan vi se, at den har fundet 4 servitutter på ejendom Færgegade 29, og den fortæller om det og det. Vi kan så se, hvilket navn, servitut 1, 2, 3, 4, hvilken type det omhandler, dato, dokument og side, den har fundet servitutterne på. Og hvis vi ønsker det, kan vi trykke her for en detaljeret sagsoversigt, og så kan vi faktisk se den enkelte servitut, og hvad den fortæller os om, hvilke bestemmelser der er på ejendommen, hvad man må og ikke må. Og derefter kan vi eksportere dem, og nu downloader man så en fil ned til din computer, hvor man så kan se alle servitutter i. Så vi kan se her, servitutter. Bum. Servitutter Færgegade 29, anden til højre 9000 Aalborg, og hvor enkelte servitut er så navngivet alt efter dato, og hvad det omhandler. Og man kan så åbne den enkelte servitut her, og man kan se, at den så har klippet præcis den enkelte servitut sammen og fjernet alt andet. Og sammen for den her. Yes, det var lidt kort om, hvordan Valora fungerer. Vi glæder os til at få jer i gang med at bruge det derude.